Når vi skal bruge GitLab, og vi skal lave et nyt projekt, så gå ind på gitlab.com. Og herinde har I, når I kommer ind, og I logger ind, vil jeg mærke, så har I en liste med jeres projekter. Og I kan også her oprette et nyt projekt. Så det prøver vi. Kalder vi det her for projekt 2. Og projekt 2 vil komme til at ligge i stien gitlab.com, jeres brugernavn, og så navnet på selve projektet. I kan give projektet en beskrivelse, og så er vi ikke interesseret i at importere noget fra andre repositories, men vi er interesseret i at kigge på visibility level nede i bunden, og hvis I gør det privat, så det indhold I laver og lægger op på jeres GitLab-konto, det kan kun ses af de personer, som I eksplicit inviterer til jeres konto. Internal, så er der alle dem, som er logget ind på GitLab, der kan få lov til at se jeres indhold, og hvis det er public, så er det både dem, der er logget ind, og dem, som ikke er logget ind, der kan se jeres indhold på jeres konto. Så jeg vil bede jer om, at når vi har med i undervisningen, at I laver en internal visibility level på jeres projekter, da jeg har brug for at kunne komme ind og kigge på det, og I ligeledes også har mulighed for at dele det med jeres medstuderende. Opret projektet, og så vil I komme hen til projektsiden, og her vil vi se navnet på projektet er projekt 2. Der er en beskrivelse, som jeg skrev indledningsvis, og så har vi hernede, der har vi en adresselinje, der peger hen på et projekt.git repository, og den kommer vi til at skal bruge senere. Lidt længere nede, så er der nogle basale kommandolinje instrukser, så når der er, vi sidder i Git Bash programmet, så kan vi eksekvere de her kontorer, for eksempel lave noget opsætning. Vi kan oprette fra Git Bash, der kan vi oprette et nyt repository, eller vi kan konfigurere et eksisterende folder eller repository.